Niels Conrad. Jeg havde ikke smadret de sidste par dage. Jeg kan ikke rigtig huske så meget. Jeg skal bare ned og have noget vand nu, kan jeg mærke. Thomas! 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 Thomas, for helvede. Thomas! Nu op for helvede, Thomas! For helvede, mand! Fuck. For helvede, hvor en tung. Thomas vejer sgu ret meget alligevel. Jeg kan ikke rigtig bære ham. Jeg ved ikke rigtig, hvor jeg skal tage ham hen. Det kan jeg ikke alene, det her. Tag den nu for helvede. Tag den nu for helvede. Tag den nu for helvede! Jimmy! Jimmy! Du er nødt til at komme over lige nu. Det er en nødsituation. For helvede, det er en nødsituation! Den her gang er det faktisk! Jeg skal nok komme. Til Niels, der siger, der sker noget vanvittigt. Gør han hver gang. De må altså meget snart kan komme. Det her, det er fandme ikke sjovt, det her. Nu for helvede, Jimmy! Brøndby. De rum, der opstår. Så vi kan se her på oversigtsbilledet ligger Mikkel Thyssen oppe i højre hjørne. Der ligger han faktisk på kanten af feltet. Ja, så han skal med nu. Han skal faktisk komme ind til det, der sker nu. Og det gør han her. Ja. Nej, hvordan kan du brænde den der for helvede, mand? For fanden bruger Thomas Frank også elementer? Det giver ingen mening. Manden er blevet alt for gammel. Øj! Ja! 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 Jeg har virkelig brug for din hjælp. Jeg er altså kommet til at fuck op, Jimmy. Jeg har virkelig brug for din hjælp, Jimmy. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre. Thomas han er død, Jimmy. Jimmy, jeg er ikke... Det er ikke min skyld, Jimmy, det her. Det er altså virkelig ikke min skyld. Jamen, jeg er altså brug for din hjælp. Det er sådan her situation, man viser, man er en ven. Det er sådan her situation, at venner kommer til en. Nu laver vi en aftale. Det er, at du giver mig hans punkt, og så smutter jeg, og så holder jeg kæft. Typisk Jimmy. Jeg skal nok holde min køf. Du burde fandme være taknemmelig. Hvor umoralsk er du lige som person, når du står og snakker om at skære hans punkt? Han har slået ham ihjel. Så tager jeg den selv. Nej, prøv at... For helvede, du, det er så nederen. Det er så umoralsk, det er så umoralsk, det der. Jeg har brug for din hjælp. For helvede, jeg har brug for din hjælp, mand! Jeg har fucking gjort det samme for dig, Jimmy. Det der, det... Jimmy, for helvede! Helvede! Fuck, Jimmy! Fuck den lort! For helvede! Ej, man, du... Jeg tror, jeg er fint. Ej, for helvede så er Skovbakken også scoret! For helvede, Brøndby! For helvede!